fandt den her video. Nu skal jeg lave en video, hvor at jeg prøver at lave sådan en diamant, eller det har jeg. Jeg kan ikke kigge. Og se, hvem der er kommet. Smukke Holly. Vores barnebarn Holly. Og hvad er det, du skal vise mormor, du har i ørerne? Hvordan kunne du få øreringe ørerne igen, skat? Jeg havde huller. Jeg troede, du sagde, du ikke havde huller i ørerne mere. Jamen, det havde hun heller ikke, men der var stadig hul, så hun kunne godt få en øreringe igen. Ej, altså, hun... Sofia, så kan du også. Ja, men det gør bare mere ondt, fordi mine mere vokser sammen, men hun skulle ikke have klipset dem i. Nej. Men hun skal stadigvæk vente i 2 uger eller 1 uge eller sådan noget. Okay. Lad dem ud. Ja. Og Holly skal spise aftensmad hos os i dag. Jeg skal vise jer noget i dag. Vi ser, hvad Sofia laver. Jeg skal lære jer fans at lave sådan her diamant. Oh. Så man kan tage ud og få det se. Okay, ja. Vi starter med... Altså, I skal ikke farve den, men det kan... Jeg har lavet den her udskud. Og det her skal jeg heller ikke lave. Hvis nu vi ser, den er helt lyset, og den er firkant. Ja. Så man starter med at klippe firkant ud? Nej, man starter med at lave ligesom en flip-flap, bare ikke helt, fordi jeg lavede den forkert. Okay. Jeg gjorde sådan her, og så den anden vej, sådan her, og så gjorde sådan her, sådan her, sådan her. Og så tænkte jeg bare, så, nej, det er forkert. Så det skal man lave, så skal man lave det ligesom en flip-flop. Man behøver ikke gøre det her, så kan man bare det her, det her, det her, det her. Ja. Og så sætter man den her foran her. Oh. Men først så, ja, sådan her. Så med dem her, det er meget svært. Åh, det er svært. Ja, fordi I skal ikke sætte den lige. I skal sådan sætte den skråt op. Det var svært for mig, og den anden skråt op. Men var det ikke så skråt op? Jo, det er skråt. Nå, okay. Ja, men med Holly, kan du lave sådan en, Holly? Nej. Altså, det er jo første gang, jeg har prøvet det her. Nå. Jeg laver den, uden jeg vidste. Åh. Men jeg kiggede ned. Ja. Holly, skal jeg vise dig, hvordan man gør? Det er fordi, det er lidt svært, fordi jeg havde sat et lille papir. Hvor har du det her? Holly, skal Sofia lære dig at lave en? Er det her min? Nej, det er min. Men skal Sofia moster? Er du moster til så, Holly? Ej, nu kan jeg slet ikke huske det. Jo, du er da moster til Holly. Ja. Tak, fordi er det du... Er Sofias nye værelse? Ja, hun har fået nyt skrivebord. Og så har hun fået skænken ind fra stuen. Jeg kunne ikke huske lige pludselig, om I var kusiner, men det er I ikke, nej. Fordi det er din storsøster, der er født. I er jo ikke kusiner, vel? Nej. Det er niese og moster. Moster Sofia. Han er så ny seng. Nej. Det har hun ikke. Men vil du se vores hamster, Ella? Hun er så sød, Holly. Hvem er Eva? Eva. Jo, du skal også prøve at holde Eva, Holly. Nej. Vil du også holde Eva? Nå. Hun har fået slot. Skal vi tage ned på gulvet, Holly? Jeg skal bare lige se noget, Holly. Og pas på, stolen ikke tipper med jer. Holly, kom lige. Kom her. Ej, hvor. Kom her. Ja, kom. Min hamster gider aldrig komme ud. Ah, det passer ikke, Holly. Og dit hold hamster er tamt, Holly. Nej. Hver gang jeg gør sådan, når hun er inde i hunden. Så prøver hun at komme ud, og så kommer hun bare ind her. Åh, oh, Sofia, du tabte noget på gulvet. Lige meget. Mm. Vil du gerne holde Ella, Holly? Jeg prøver at få en ud. Eller Eva hed hun. Nå. Kan du se mig? Ej, hun er så irriterende. Kom hun selv ud til dig? Ja, jeg hjalp hende bare lidt med resten. Jeg tror, du vil æge hende. Jeg vil gerne holde hende. Det må holde jo også gerne, ikke? Det sker der ikke noget, vi skal. Jeg vil også holde hende. Okay, men så holder du hende lidt, og så holder Holly hende lidt, ikke? Men du kan også holde Eva, Holly. Knop. Okay. Jeg har købt knoppers, og så har jeg købt snøfler. Snøfler, jeg kan ikke snakke i dag. Snøfler, det er kager til pigerne. Men Holly siger, hun ikke så godt kan lide knoppers. Men kan du lide snøfler, Holly? Hvad er det? Det er kage. Det samme. Hedder det ikke snøfler? Jo. Hvor der var det lige kaldt vilde... jeg kan ikke snakke i dag, fordi jeg så efter mig slår. Kaldt vilde smølfekager. Vil du lige hjælpe mig med at hive i den? Kan du lide sådan nogle, Holly? Ja, det er sådan. Kan du slet ikke lide de her? Ej, jeg troede, det var lækkert med sådan nogle, Holly.
Er det hyggeligt at være med Sofia hjemme? Har Sofia fortalt dig, hvad vi... Du må ikke holde hamster med en hånd. Nej, skal jeg... Mamma, lige tage min til at lægge den over. Hvad er den? Jeg lægger den ned på. Jeg lægger den her ned mens, fordi man kan tabe den, ikke? Men Holly, har du... Sofia, fortalt dig, hvad vi skal have til aftensmad? Jeg ved det ikke. Har hun fortalt dig, det skal? Skal jeg spaghetti? Ja. Med pastaskoer. Ja. Kan jeg høre, Malle taler i telefon? Og hvad synes du om Sofias værelse, nu vi har lavet om herinde? Vil du se, hvor mange blyanter Sofia har? Hun maler ikke. Hun maler ikke blyanter og tusser. Og vil du se, hvor mere har? Så har hun nogle bøger hernede. Papir. Ja, og så har hun lidt en rodeskuff. Kan I huske den gang, I prøvede at lave sådan en bamse, Holly? Men hernede har jeg en pengeskuff. Ja, Sofia har en pengeskuff. Mamma, ved du, det der er der? Hvad for noget? Der. Kan du se? Mm. Det er min pengeskuff. Har hun ikke mange penge, Sofia? Jeg har faktisk mange flere. Har du flere penge? Ingen. Ej, har du ikke tømt din sok endnu? Det ved jeg ikke, om jeg har. Skal jeg lige se, om du har tømt den? Prøv at se den her hund, den har Thomas lavet mor for at lave, Holly. Ja, det er det, jeg mener, man kan få guldhår. Og det kan vi lave til Sofias fødselsdag, når du kommer. Og den har ødelagt håret. Jeg har ikke ødelagt noget, Sofia. Men ej, der er altså ikke nogen penge i det. Har du hældt ud? Mm. For du havde engang penge i den. Men til Sofias fødselsdag, når du kommer, så skal vi lave sådan nogle her, ikke? Så kan du vælge et dyr, så kan mor for at lave det. Eller bytte, men hun bider ikke hårdt. Men du skal da vise Holly din slikskuff. Det kan jo godt være, Holly kan lide noget for din slikskuff. Prøv at se en stor slikskuff. Det her, det var fra i går. Sofia har... Du kan lade Holly vælge en ting, skal nu hun en ikke ting. Kunne lide knoppers. Hvad kunne du tænke, Holly? Det her. Der er chokoladen i, og det er pimente. Jeg synes, det smager så godt. Det er min yndlings. Jeg kan ikke lide den. Nå, så vælg en anden ting, Holly. Mm. Men du må altså også godt spise dem her snøflekærne. En halskæde? Ja. Nå, det var sødt, Sofia. Hvad skal være det en sidste ting? Det er to, må jeg få. Er det vingummi eller lakrids? Det er vingummi. Det er cola vingummi. Det var sødt af moster Sofia. Men lakrids ligner meget cola vingummi. Ja. Mm, dem her elsker jeg. Mm. Det var godt. Ah, hvad er det? Nå, lille Ella. Eller fingeren, så bider hun der, men hun bider ikke hårdt. Ej, det gør hun da lidt. Bider? Ja, så jeg bider hun. Ej, hvor sødt, hun prøver at sutte på dig. Ej, det har jeg da ikke set hun før. Hun bider mig. Men gør det ondt? Gør det ondt? Ej, så tror jeg også, jeg skal prøve. Jamen, du har ikke spist slik, så det er derfor. Ja. Hun gider altså ikke med mig. Ja, fordi du ikke har spist slik. Hold lige hold den her. Okay, nu prøver Holly. Hvorfor skal jeg gøre det? Jeg kommer og er bange for, at jeg skriger, hvis du kan. Din mor, hun beder ikke gøre, fordi du ikke har spist slik. Så hold lige prøv nu. Hold lige prøv nu. Jeg er bange. Du skal ikke være bange, skal. Hold lige, hun beder ikke hårdt se. Jeg græder, ellers vil jeg græde. Det er sødt, hun sutter på din finger som en sutteflask. Hun beder faktisk i mig. Gør hun? Ja, men hun beder ikke hårdt. Hej, det er fedt, mand. Holly, prøv lige at stikke fingeren ned til hende, sådan lidt langt. Hun tror, det er slik. Jamen, hun bider kort, Holly. Det er jo ærger. Det er sødt. Jeg tror bare, man bliver forskrækket. Nej, det gør man ikke. I hvert fald ikke med mig. Holly, er du glad for dit hamster? Jeg vil gerne se en kold op her. Ja, hvis hun vil. Ej, se, nu kommer hun ud, Holly. Men Holly, ved du hvad hun er... Ej, det er altså virkelig sødt, det der med, at hun sutter på dine fingre. Når hun bider i mine fingre. Ja, men det er sødt. Men det er så bare... Ej, når hun holder på dine fingre, Sofia. Holly, vil du prøve? Hun tror, jeg er med. Ej, Holly, vi er ikke lidt bange for dig. Hun kan så godt bide dig. Hun gider ikke, hvis hun gør det. Ej, køb det her hø. Hø? Det her. Det ved jeg faktisk ikke. Det var noget, du hørte med, da vi købte hamster. Ja. Men hun skal snart have noget mere af det, ikke? Hun kan godt. Men Holly, hun elsker sit slot. Altså, jeg elsker, når hun bider mig, fordi hun bider ikke hårdt. Nej. Og det er faktisk dejligt. Det er som om, hun bider massage.
bare... Men det er da noget nyt, ikke? Hvor så er den her? Nej, det er ikke nyt. Det er bare fordi, vi spiser slik. Det må man selv om. Hold i vogn. Det må man helt selv om. Hvor du synes, den skal sidde, så kan hun kravle op af slottet. Men jeg tror, vi skal vende slottet. Prøv lige at holde den, Holly. Jeg tror, hvis vi vender slottet, ikke? Så kan hun kravle op til slottet. Men Holly, den er sådan her. Ja. Den er Per Mølle, den ser faktisk mere flot ud. Se, så kan hun kravle op i slottet, Holly. Hvad okay. Nå, men hvis I lige siger tak, fordi I så med, så skal jeg give lidt fred og ro til selv at lege lidt. Tak for at lige så med. Også dig, Sofia. Ja, tak for det. Hej hej.